Hej, mit navn er Thomas. Jeg modtager udfordringer fra mennesker med kroniske lidelser for at få et lille indblik i, hvordan det kan føles på en krop. I dag har jeg fået en udfordring fra Charlotte. På et tidspunkt, der havde jeg en udfordring. Jeg havde 2 fingre, jeg ikke kunne bøje, og 2 fingre, jeg ikke kunne strække ud. Og jeg foreslår, at udfordringen ser sådan her ud. De her 2 kan du ikke bøje, og de her 2, dem kan du ikke strække ud. Tak for udfordringen, Charlotte. Jeg er i den situation, at jeg er både venstre- og højrehåndet, så vi bliver nok nødt til at tape begge hænder ind. Så det vi vil gøre nu, er, at jeg vil bage en kage, og så vil jeg tage opvask. Så har jeg fundet det, jeg skal bruge. Nu vil jeg tape begge mine hænder ind, så jeg ikke kan snyde. Til hjælp med det, så vil jeg få kamerakvinden Henrikke til at hjælpe. Okay. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg synes ikke, jeg har noget lidt der. Jeg kan ingenting. Så er hænderne blevet tapet godt grundigt fast, og der er kommet afstiver på, så den slet ikke kan bøje. Så nu skal der bages en kage. For den anden skyld har vi altså valgt en bokskage. Jeg tror, jeg bliver udfordret alligevel. Jeg kan huske forklæder. Hele posen med kageblanding i en skål. Det er godt at have en lidt lang negl. Jeg kan ikke gribe fat om, så jeg vil bare få min tommelfinger ind under her. Indtil her kan jeg få noget af det her. Gør vi bare lige sådan her i stedet for. Se, nu har vi et andet problem her. Saks. Sådan. Det er ikke umuligt. Det er heller ikke nemt. Jeg tænker, man taber tit ting, når man har det sådan her. Det var første skridt. Jeg føler ikke, jeg har super godt fast, men jeg tænker lige at piske det her. Men sådan der. Se, hvis jeg bare får den ind i rummet her. Men holder du ordentligt fast, når du gør det? Overhovedet ikke. Og jeg bruger endda langt flere kræfter, end jeg ellers vil bruge. Altså, jeg bruger meget det her rum herinde, synes jeg. Sådan til lige at stabilisere, men jeg kan ikke gribe ordentligt fat om de her ting. Altså, jeg føler virkelig ikke, jeg har kontrol over noget som helst, så nu bliver det virkelig sjovt. Delen får jeg den her op igen. Kan det være, at du vil holde den bedre, hvis du bruger sådan din krop eller din arm rundt om skålen? Nå! Hjælper det? Nej. Så. Beklager kokke derude. Flot. Jamen, der var lidt oprydningsarbejde til kamerakinden der. Vi prøver næste. Nå, der kom lidt skal med. Så skal det bare blandes rigtig godt sammen med ingen kræfter, som jeg har her. Altså jeg virkelig, min hånd har virkelig lyst til, at de her 2 skal gribe ordentligt fat over, bare røre det rundt. Men det er helt utroligt, hvor lidt kræfter man har i sin tommelfinger til at gøre det her. Jeg har i hvert fald forbrændt alle kalorierne til at spise den her kage. Ej, hvor ville min hånd bare virkelig gerne holde den på en anden måde. Jeg prøver lige noget andet også. Spagel her. Lige når man tror, man har gjort en opgave nemmere, så har der nye udfordringer. Sådan der. Den bedre. På sin vis. Altså på den måde, at jeg kan komme mere ned i dybden og få det blandet rundt. Men det kræver også nogle virkelig sådan hårde bevægelser. For jeg kunne også godt forestille sig, at hvis man også havde svært med at bruge sit håndled, eller havde smerter i håndledet, så kunne jeg virkelig godt forestille sig, at man ikke lige kan gøre det, jeg gør lige nu. Og jeg kan mærke, at man kompenserer på en helt anden måde, der nok heller ikke er særlig gavnlig i længden. Men man kan ligesom ikke gøre andet. Se, det her, det er fint. Men det er hårdt. Det er hårdt for den venstre hånd lige nu. Det er guf for senskede-betændelse, kan jeg sige. Og så får du lov. Godt. Jeg kan finde ud af det. Altså, jeg har lidt samme problem. Jeg har ikke særlig meget styrke i mine hænder til at egentlig at gøre det, jeg rigtig gerne vil. Jeg kan heller ikke rigtig dreje tingene ordentligt. Jeg har ikke ordentligt fast i det, jeg prøver at vaske her. Og så kan man nok ikke se det, men jeg bruger faktisk sådan 3 gange mere kræfter, end jeg normalt ville bruge, hvis jeg skulle vaske op. Det går lidt langsommere. Så stiger vandregningen også. Kroppen er hurtig til at justere. Det siger ikke, det bliver lige så godt, men man finder ud af, hvad der fungerer hen ad vejen. Og det er mere de der hårde, når jeg virkelig skal ned og skrubbe. Det kan jeg simpelthen ikke. Sådan der. Så fik jeg endelig bagt en kage. Jeg har fået befriet mine fingre fra tapefængslet. Det var virkelig rart, skal jeg først og fremmest sige. Efterfølgende fik jeg faktisk vasket lidt mere op uden dem, hvor jeg lige pludselig følte mig som totalt supermenneske, fordi jeg endelig kunne gribe fat om ting, som jeg ville. Som man måske ikke kan se på kameraet, men jeg brugte rigtig mange ekstra kræfter på bare at holde fast i de her ting. Det gør også, at man hurtigt bliver træt, men jeg følte overhovedet ikke, jeg havde noget som helst stabilt greb, og derfor kunne jeg også se, at jeg tabte et æg midt i det hele. Jeg havde ingen kontrol over det her. Jeg kunne godt forestille mig, at man ville tabe
en del ting, og der vil være meget efterfølgende rengøring, man skal lave, og løbende rengøring. Altså jeg er en fyr, der laver rigtig, rigtig meget mad, men jeg kan godt se, at jeg lynhurtigt vil få rigtig mange efterfølgende skader alle mulige steder, fordi man kompenserer. Og det tror jeg i sidste ende vil betyde, at jeg vil ikke kunne lave lige så meget mad, som jeg laver nu. Og det vil klart være en mindskning af min livskvalitet. Så tusind tak for udfordringen, Charlotte. Det gav også nogle nye indsigter den her gang.